Der er frit valg på alle hylder. Appelsin, jordbær, truttifrutti og sure. Vores primære vare er kondomer, og det er i alle størrelser og farver og smag og det hele. Vi har selvlysende. Det var meget populært her med Star Wars. Men faktisk bliver ingen kondomer købt ofte nok. For 50% af de unge i Danmark bruger ikke kondom, når de er sammen med en ny partner. Det er et problem, ifølge Anna, der arbejder i kondomeriet i Odense. Det er jo uansvarligt. Altså, det går jo ud over dem selv. Der er graviditet, der er kønssygdomme. Det kan være en rigtig dyr omgang, og en rigtig usund omgang. Blandt unge i alderen 15-24 år har der været en stigning på 18% af kønssygdommen klamydia. Det er et udtryk for, at unge fravælger kondomet, og det kan Anna mærke i forretningen. Der er færre. Det kan vi godt mærke på indtjeningen. Og hvis man spørger Anna, så er hun ikke i tvivl om, hvad der skal til for at få gang i salget. Oplysning. Men hvis man spørger de unge, hvad er grunden så til, at de ikke benytter kondom? Det er behageligere, og det er meget nemmere at komme. Nogen bliver nok træt af det, tænker jeg. Jeg tror bare, det er lige så meget akten i det, når man står i det. Det er træls, man skal til at komme det lort på og alt muligt. Måske lidt pinligt. Man gider ikke til at tage det på. Spiller tid. Det måske ødelægger det lidt, at man skal hen og have kondom på, at det sådan ødelægger stemningen måske. Jo, du er jo Superman. Man er udødelig, når man er unge jo. Så om der bliver blandet flere kondomer i fremtiden, ja, det vil tiden vise.